Hej, det er Alex. Velkommen til Wreckfest. Det her, det er sådan et køre ind i hinanden bilspil og sådan noget. Det synes jeg, kan jeg rigtig godt lide. Så jeg tænkte, jeg vil lige prøve at lave en video. Jeg har nulstillet min karriere heroppe i toppen. Her har jeg reset min karriere. Jeg har spillet en lille smule. Jeg er kommet igennem den første karriere. Dems. Så hvis vi kigger her, har vi Regional Junior, så den første ligesom klump af baner. Og så når du har vundet nok pointene i 200, så åbner den for den næste og så videre nedad. Lad os prøve at gå ind i den første, og der er sådan nogle forskellige typer løb her. Der er en racing series, der er en destruction series, og så er der noget mere racing og sådan noget wreckfest challenge og destruction og sådan noget. Jeg tænker bare, at vi tager den første. Heroppe er der nogle forskellige ting, vi skal gøre. Vi kan skip imellem de her ting heroppe i toppen. Her får vi at vide, hvilken type bane der er, hvor lang den er, hvilken overflade der er på. Den hedder Gravel 1, og I kan se et lille overlay af banen dernede. Der er ikke noget map inde i spillet, så man skal enten huske banen, eller være heldig. Standings er der ikke noget af nu. Change car, det kan vi ikke gøre. Vi har kun den her for nu, men senere kan vi købe nogle flere biler. Vehicle damage står bare på normal. Men lad os bare prøve at sige start og vent. Så skal den lige load. Jeg ved ikke, nogle gange er load-tiden simpelthen lang. Hvis det bliver ved med at være sådan, så vil jeg klippe dem ud. Jeg ved ikke, hvor lang den er her, men nu vil vi se. Sådan, så er vi her. Vi skal køre noget, der hedder et banger race. Det betyder, at det er okay at køre ind i hinanden og lave smadre på hinanden. Og så er der den lille bonus, der står hernede midt på skærmen. Spin at least 3 opponents. Det er sådan en lille bonusopgave, man kan få. Grid order, vi starter på 10. pladsen. Difficulty kan jeg ikke ændre på, den står på. Det kan jeg godt, hvis den står på normal nu. Okay, det kunne jeg ikke før. Vi sætter den på normal. Og tune, det har jeg ikke lyst til. Så vi spiller bare på normal. Så vi starter. Og så har jeg den her sorte vogn. Jeg kan skifte forskellige kameraer. Jeg kan godt lide at køre i den her kameramode. Så lad os prøve at se. Nede i højre hjørne har vi speedometeret. Op i højre hjørne, hvor langt vi er kommet. Time lapse, alt sådan noget. Op i venstre hjørne, vores position. Og hvem der ligger foran os bag ved os. Nede i venstre hjørne, der har vi faktisk skade på bilen. Så I kan se, der er ligesom et billede af en generisk bil dernede. Og alting er hvidt på den lige nu. Jo mere rødt det bliver, jo mere smadret er den del af bilen. Nedenunder det er der en bar, hvor der i øjeblikket står 99. Det er min damage på bilen. Når den kommer ned på 0, så er det game over. Så det håber vi på, at det ikke sker. Til venstre for de der ting dernede, der er ligesom nogle ikoner, der viser affjedringen på bilen, og gearkassen, og gearne, og der går det hele. Så der kan man holde øje med, om ting er ved at gå i stykker, men den skriver det også på skærmen, så. Men ellers så er det bare den her type race, hvor vi bare skal komme først. Vi er på 5. pladsen i øjeblikket, og I kan se, når man kører ind i nogen, så kommer der sådan et nummer. Både på den, du kører ind i, og på mig selv, hvis de tager skade, eller hvis jeg tager skade. Brems dog. Og han kørte helt ud i hegnet. Bogstaveligt som forstand. Kom så, flyt dig, din lille klon. Nej. Okay, og I kan også se, noget af det, spillet er kendt for, det er, at den måde, bilerne de deformer på, altså de tager skade på, den er meget ægte og til en vis grad. Det vil I se senere hen. Men det er rigtig fedt, at du ikke bare kører rundt i en bil og aldrig tager skade og aldrig bliver smadret. Så det kan jeg rigtig godt lide. Så jeg kan lave et pitmanøver for ham der. Sådan. Spin at least 3 opponents. Det var jo en af vores opgaver. Så få 3 biler til at snurre rundt. Det var en af dem, og vi kom plads frem også, så det er godt. Sidste omgang. Final lap og best lap. Jeg ved ikke, om det kun er min best lap, eller om det er fra alle. Det ved jeg faktisk ikke. Prøv at se. Jeg ved ikke, om vi kan nå at indhente dem der. Ham den forreste, han har en lille bil. Den er ikke særlig stærk, det vil sige, han kan ikke tåle at komme i ret mange problemer og smadre og sådan noget. Men det betyder også typisk, at den er hurtig, den er god til at dreje og sådan noget. Han røg vist af banen. Sorry. Så vi kan få ham der Mirage. Se, en lille bitte bil, han kører rundt i. Kom så. Kom her. Kig bagud. Han er lige bag ved mig. Så man kan sådan kigge rundt, hvis man har lyst. Nej. Kom her. No. Jeg tror ikke, vi kan nå at fange ham inden målstregen. Det kunne vi ikke. Okay. Så, vi blev nummer 2. Det var meget godt. Lad os prøve at se. Så får vi nogle... skal vi se der. Han kører den bil, der hedder Killer Bee. Jeg kører den, der hedder Rocket og så videre. Det er ikke rigtige bilnavne. Og de ligner kun lidt rigtige biler. Så lad os prøve at se.
standings efter første løb, er, at vi er på anden pladsen. Så får vi 1100 penge. Credits, det er penge. Og så leveler vi op hernede. Se, nu kommer vi i den lille tynde gule streg dernede. Den kommer på halvvejs mellem 1 og 2. Og længere du kommer, jo flere ting du lukker op for. Altså, jo flere biler og race og sådan noget kan du køre. Så nu er det næste løb. Det er, jeg tror det er et banger race igen. Det kan jeg ikke lige se, hvor det står henne. Der står i hvert fald det short circuit, gravel tarmac, game mode racing, og hvilken bil vi kører i. Sådan, vi siger bare start. Okay. Der står der med gult øverst. Sandpit 2 short circuit, og når det står der banger race. Så det er det samme, vi må gerne køre ind i hinanden, men det tror jeg, man må i alle løbende. Så nu må vi se, hvordan den her loadtiden bliver. Nogle gange er de forfærdeligt lange. Så vi vil være her. Single race, round 1 ud af 1. Finish in the top 3 har vi en opgave nu. Okay, og det ser ud som om det er om eftermiddagen, måske tidlig aften, vi kører, eller tidlig morgen. Solen står i hvert fald lavt. Hvem kører imod solen på et tidspunkt, så det ikke kan se noget. Nu se. Jeg kan ikke huske nogen af banerne overhovedet. Jeg kører bare efter, jeg følger efter dem foran, hvis man kan se. Jeg prøver at se numrene her, når vi kører ind i folk, der er så minus 1 for ham der. Det er simpelthen, når enten jeg tager skade, eller dem jeg kører ind i tager skade, så står der et lille nummer. Det her, det ligner en Volvo, der kører foran os. En gammel en. Okay, vi skal spille sådan her. I kan nok høre min controller, men det er altså ikke lige noget, der gør det. Sådan er det, når man spiller med controller. Den laver lidt lyd. Det må I bare lære at leve op. Nej, skubbe. Bastard. Rams. Var det allerede en lap? En lap? Er ikke ret meget. Tarmac. Assassin. Skits, hvad han er. Oops, sorry. Smadrer. Og nu kører jeg forrest. Det er ikke så godt, fordi jeg kender ikke banen. Det er altid ulempen, når du kører forrest. Det er, at så er der ikke nogen at følge efter. Det er selvfølgelig godt at vinde, men jeg ved ikke, om jeg skal til højre eller venstre, når jeg kommer op over den her bakketop her. Oh, vi skal til venstre. Okay. Nej, svin. Oh, vi skal videre til venstre, ser det ud til. Og så skal vi til højre. Det er noget nemmere, når du bare kan følge efter en, end at... Fordi jeg kan ikke huske banerne. De minder alle sammen så meget om hinanden, så det synes jeg er svært. Er han lige? Han er lige bag os. Okay, det her nede er i hvert fald et venstre sving. Final lap og best lap. Og der er masser af rumble i controller, når du sådan... Når du drifter, så er der masser af rumble i controller. Okay, her skal vi til højre, nu skal bremse lidt. Og hvad sker der så herover? Er det her, vi skal til venstre? Ja, det var det. Det var også her, han indhentede mig før. Sikkert fordi jeg tøver, når jeg skal op over det her sving. Det lyder som om, han er lige bag ved mig. Uh-oh. Og til højre. Jeg kan se hans skygge derovre. Det er ikke slutningen. Yes. Finished. Nummer 1. Nice. Position 1. Okay, vi vandt. Så overall standings, det er... Jeg fører åbenbart i overall standings. Eller det ved jeg ikke endnu. Om vi får nogle flere penge, 1140. Bliver vi level 2? Yes. Unlocked. Sportsfilter. Sports airfilter. Og sports cooling. Og driver cage og ting og sager. Jeg ved ikke, om det var det. Der står lige der i midten i toppen, der står race day 3 ud af 4, så vi skal køre 4 race for at vinde. Lad os prøve at se standings. Vi har 180 point, nummer 2 har 145 point, så det er godt. Vi har kun den her ene bil, så vi kan ikke change car, men det kan vi komme til senere. Nu skal vi køre. I kan se hernede, Speedway Figure 8, så det er ligesom et 8-tal. Det vil sige, at vi skal krydse hinanden hele tiden, og det kan godt være ret farligt, men det får jeg se. Nu vil vi lige lade den load igen. Og så er vi her. Figure 8, banger race, single race. Hvad skal vi køre? Finder vi ud af. 3 omgange, okay? Og igen har vi ikke noget kort, så vi kan ikke se, hvilken vej vi skal køre, eller hvor vi er, eller hvor de andre biler er henne for den sags skyld. Det er både godt og skidt. Det gør det lidt anderledes end andre bilspil. Det kan også være svært i nogle af banerne, når man ikke kender dem, og ved, hvor meget man skal. Så her får vi nok en del smadret biler at se, både de andres og min. Fordi det er stort set umuligt at køre den her bane her, uden at komme i, inden vi bliver involveret i nogle store uheld. Sådan, et manøvre. Ja tak, så får vi nogle flere XP's.
Og vores bil er allerede nede på 92% skade, det er ikke så godt. Og drej ind. Au, nej, don't. Åh, oh, han skulle lige så pitten ud på mig. Det er Guns N' Bears. Shunt, det er når man kører bag noget. Det er et shunt. Flyt dig lige. Du er i vejen. Og så bremser han også. Nå, det er fordi vi skal dreje her. Okay. Vi ramte ham igen. Hvad er vi på? Fjerdepladsen. Så vi kan komme lidt længere op. Men der er ikke noget her, der er ikke noget, jeg garanterer i de her løb her, hvor du skal krydse banen. Jeg ved ikke, hvad jeg laver helt op den mur der, det var ikke meningen. Nu er det godt nok kun tre omgange, så det er ikke sikkert, at vi når at se nogle af de andre kryds. Det håber vi gør, det er ret god underholdning. Men de er godt nok hurtige, dem derude foran. Wow, du var tæt på. Enheden løb lidt, det var godt. Positive power. Kom her. Jeg skal ændre din positive indstilling til livet. Hey, det var for meget. For meget sidelæns. Nej, vandt han. Nej. Vi nåede ikke engang at se nogle ordentlige crashes. Øv. Fjerde position. Det var ikke så godt. Lad os se, hvad det får indflydelse. Så får vi kun 840 penge. Og hvor meget level vi op her? Ikke så meget ind i level 3. Okay. Og så skal den load igen. Lad os se, hvor vores standing den er. Vi fører stadigvæk, men ikke med ret meget. Mirage, han er lige bag ved os. Okay. Den næste, prøv at se kortet der. Det er sådan ligesom en hårnål eller et eller andet. Så vi kører ved siden af hinanden, og så en cirkel, og så hen igen og en cirkel. Og jeg kunne godt forestille mig, at vi kommer til at køre ind i hinanden. Tre omgange. Lad os bare prøve at starte, og så skal den load. Så er vi her simpelthen. Main circuit, banger race, single round. Cause at least 500 damage. Okay. Ja, her kan I så se banen. Den er sådan lidt, den er lidt weird. Så er der sådan en cirkel for enden af banen her. Og så er der bare ned ad langsiden, og så en cirkel, og så er langsiden igen. Så. Men vi skal forårsage mindst 500 skade. Det ved jeg ikke, om det kommer til at kunne lade sig gøre. Så må vi se. Kom så. Go, go, go. Det her er det godt at have en tung bil, når der er meget, hvis man skal foretage meget skade. Oh ja, der er også frit valg, om man vil køre højre eller venstre om, så der nogle gange så kommer der modkørende. Så du skal bare rundt i cirklen her. Oh, jeg landte oven på ham der. Jeg tror ikke, jeg er skidt der. Kør ind i. Ja, sådan. Jeg fik selv for meget fart på. Jeg tror, han fik en masse skade, ham der fik til at køre ind i muren. Hans bil er helt krøllet. Farvel. Hej, mor. Okay, godt. Fører vi i førstepladsen. Sådan, Johan. Jeg ved ikke, hvem Johan er. Men okay, og så rundt om den her. Jeg prøvede at bruge håndbremsen. Det gik ikke så godt for mit hold. Nej, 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 kom nu. Der er altid nogen, der spørger mig, hvorfor siger du, at det ikke gik godt for dit hold? Det er bare et udtryk. Det betyder ikke, at jeg har fået et hold. Det er bare sådan et udtryk. Okay. Så skal vi rundt her. Bremse en lille smule. Dem, der er nogen, der kørte den forkerte vej rundt. Det var der ikke den her sidste gang. Okay, vi kører bare. Jeg tror ikke, vi får uddelt ret meget skade, men hvis vi vinder, så er det måske bedre. Det er bare sådan nogle ekstra missioner, tror jeg, de der, man får. Last lap, best lap, det kender vi jo. Det er et fedt spil, det er. Jeg kan godt lide den physics, der er i spillet. Den måde, bilerne opfører sig på, når de bliver smadret. Er der en, der holder herhenne? Han er vist kommet helt galt afsted. Han kører bare rundt, eller hvad? Jeg ved ikke, hvor han skulle hen. Det her målstregen, eller hvor skal vi en tur rundt igen? Nej, det var målstregen. Okay, fedt. Finish. 36 sekunder. Glimrende. Okay, lad os se, hvad det endte. 1120 credits, det var godt. Hvad får vi noget XP's? Nice. Okay. Og hvad gjorde det så? Series complete, natural born wreckers. Final position 1. Det er svært at læse dernede, men så total points 340 ud af 400.
Stars Achieve 2 ud af 4, og så kan jeg ikke læse det sidste. Men nu kan I se her, hvis I kigger, der var den røde firkant rundt om. Der er et flueben, det betyder, at vi er færdige med den series, og vi har fået 340 ud af 400 mulige point. Og det var, fordi vi ikke fik førstepladsen i alle løbene. Nu har vi så oppe i højre hjørne, kan I se vores credits, 14.200, og det betyder, at vi kan gå ind og købe nye biler og sådan noget. Men det vil jeg ikke gøre nu. Jeg vil faktisk stoppe den her video her, hvor den er. Så må vi se, om vi får nogle views på den her type video. Og om I kunne lide det, så må I skrive det og trykke på knapper og sådan noget. Jeg vil stoppe for nu. Tak fordi du så med. Pas på dig selv. Hej hej.